Claus. Jeg er Klasse. Jeg er Thomas. Hej, mit navn er Lisbeth. Hold kæft, hvor jeg keder mig. Heldigvis så bliver jeg lagt noget hjemmefra. Hvad laver du, Lisbeth? Vi skal spille ånden i glasset. Det bliver skideskægt. Hvem vil starte? Jeg har altså ikke helt lyst til at starte. Hvis ingen af jer andre vil starte, så kan jeg det altså bare. Er du en god eller ond ånd? Jeg er en rigtig ond ånd. Og jeg elsker ild. Hvad laver du her? Jeg skulle da blive kaldt ud. Nej, det er sgu da mig, der er blevet kaldt ud. Det er mig. Det er mig, der skal slukke branden, du ved ikke med dig. Hvad? Mig? Hvad? Gule vej. Det er altid de røde brandbiler, der skal slukke branden, så smut med dig, Gule. Ved du hvad? Den her bil er faktisk ikke god. Den kunne køre. Hold kæft.